Welcome to the Nabi Jew. I dag er det den 11. december. Yeah! Og jeg har en hemmelig gæst med. Kom ind. Hej. Tror du folk har gættet, hvem det er? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald er det Albert. Ej, du kan ikke sige det jo. Så er jeg her. Det var dyrt at komme over. Jeg skal åbne 11 pakker. Ja? Må jeg ikke åbne den? Nej, okay Albert, det er synd for dig, du må pakke. Okay. Jeg kan vide, hvad det kan være. Jeg tror, det er pebernødder. Så er der julegodter. Ja. Hey! For satan, mand! Albert, og slave kommer lige. Og slave? Slav, hvordan siger vi det på tysk? Altså, der er den rejsen, du berejsen. Fille de glück auf die viele beisen. Fille danke. Der er den filles rejsen. Jeg har fået Albert til at lave den her. Ja, for sent. Jeg er den store farlige Brutus. Sådan. Jeg stillede et spørgsmål i går. Til hvem? Ja, til alle seere. Nå. Spørgsmålet er, hvad er dit yndlingsmad til juleaften? Altså jeg har det tit sådan, at jeg vil gerne have hotdog til morgenmad, ribbensteg sandwich til frokost, og så bare flæskesteg til aftensmad, ikke? Og så kirke. Er du også i kirke? Nej, er du klar? Seerne har også kommet med svar, og de har svaret. Det er nok kartoffelchipsene. Jeg er nemlig ikke så vild med and og risalamande. Så får jeg ondt i maven, fordi jeg glæder mig så meget til at åbne gaver. Hilsen Troels. Ich reichen die Krisen. Kan du se det? Ich reichen. Næste svar. Er du klar? Vi tager den lige med den gode forfatterstemme. Min yndlingsmad er alt det slik, man får. Så er der også en, der skriver her. Hej Naja, jeg elsker dig. Håber du elsker mig. Ja, der er ikke flere. Ja, altså er din yndlingsmad også alt det slik, du får? Ja, jeg synes slik smager. Hvad er din yndlingsslik? Sådan nogle chokolader, hvor der er skum inde i. Chokolader? Ja, skum. Det kan jeg også godt lide. Vi kan stille masser af spørgsmål i dag. Gør det ned i kommentaren, kun at stille nogle spørgsmål til Naja. Til næste episode. Jeg håber, I kan lide den her video. Smid et godt like, kan jeg lade det godt. Mine.